tog vi lige en mørkere version på. Og så laver vi bare kasse. Sådan. Ja. Det er en pæn en. Nå. Det er ikke stor fisk. Se, det er en fin en. De er så flotte. Det er helt vildt. De er så utrolig flotte. Jeg skynder sig med at få den ud igen, ja. Fantastisk. Jeg skal sætte dem lov for, den vil have fluer. Den var tyk. Den var virkelig tyk. Kæft, den er spist. Det er sjovt, det godt, fordi det er overskyet. Der er simpelthen ikke nogen sol. Så gør det meget, hvad farven er, fordi solen den laver jo ikke det der genskin, så den laver ikke bare den der sorte silhuet, som hvilken som helst farve vil lave faktisk. Så her var det vigtigt, at jeg lige gik over en lidt mere grå tone. Kæft, hvor fedt, mand. Der er insekter overalt.